har et hår, som vi skal til at sætte noget extensions i. Der er 4 slags, og det er med clips. Der er en lille med 1 clips, og så er det den største, den er med 3 clips, eller 4 clips. Så starter jeg simpelthen med at dele håret op. Helt ned på bunden af. Skal jeg tage ørerne ud? Så tager jeg den mindste. Det er altid en god idé, eventuelt lige at tupere det lidt. Så hænger klipsen lidt bedre fast. Og kan holde den helt op. Så åbnes den, sættes ned i og lukkes ligesom et almindeligt spænde. Så tager jeg den næste. I bare en lille smule højere op. Ikke meget. Sådan 3-4 cm højere op. Så tager jeg den næste. Måler den op, hvor jeg vil have den til at sidde hen. Tuperer en lille smule igen. Så åbner vi dem. Sætter den i. Lukker. Så tager vi den næste. Der er bare lige cirka 2 cm mellemrum. Måler op en gang til. Og så sidder den egentlig rimelig godt fast. Jamen her har vi så et hår, hvor jeg synes det er meget tykt, så derfor har jeg valgt at tage en ekstra bane ind med 3 clips i. Og den sætter jeg egentlig ovenover, der hvor jeg havde mine 3 clips før. Og så vælger jeg at gå noget ud i den ene side for at få noget fylde i siderne. Så vil jeg simpelthen overlappe den lidt, den ene her. Tage lidt ekstra hår ned til mine 4 baner, eller med 4 clips på. Så er det gået lidt op igen. Er det fordi mit hår er glat, at du tuperer? Skulle man også gøre det, hvis man havde krøllehår? Nej, det behøver man ikke. Det kan man sådan. Altså, det er altid en god idé, hvis man skal i byen ud af dens vildt. Så er det en god idé at tupere det, så ved man, at det bliver der. Men det er også en god idé måske, at det er helt nyvasket hår. Okay. For så binder fedten lidt på hovedbunden. Også på extensions. Eller på clipsene. Så har man lidt mere hår på. Ja. Sider, de synes skulle sidde i. Ja. Men Ja, det ser meget lige ud. ja, det er det, det gør. Men det er jo bagfra.